haft øje med en helt særlig udvalgt Roskilde, det hedder det fra nu af. Roskilde Festival gæst. Det er nemlig sådan, at I derude har kunnet nominere en, der skulle have en særlig overraskelse, nemlig en vækning ved Simon Sandfeldt og ved Claus Holm med dejlig brunch og en rengøring af teltet. Og vi har faktisk fundet den udkårne, det skal være. Simon, hvem er det heldige menneske, der lige om lidt bliver vækket live her i Godmorgen Danmark? Det heldige menneske, det er Alexander, og han ligger og sover lige herinde. Det er den anden Alexander, og det er hans kæreste Nana, der har nomineret ham til den her vækning. Og Nana, hvorfor er det, vi skal have gang i Alexander nu? Det er fordi, at uden hans engagement, så var det slet ikke muligt for os at have den her lejr og vores fede anlæg og sådan noget. Så hans kæmpe overskud, det skal han have en pris på. Og det går vi ind og giver ham nu. Vi har ISS-drengen her, Jørgen, Sara, Hussein. Prøv at høre, I går bare i gang. Vi skal have ryddet den her bule. Vi har Claus Holm klar dernede, og Alex, lad os gå ind og se, om vi kan få vækket ham. Han sover herinde. Han ligger lidt herovre, ikke? Alexander Frank. Alex. Har vi en Alexander Frank liggende herinde? Alexander Frank. Nej, han har en dame med. Godmorgen, det er færdigt. Alex. Vi har taget en overraskelse med til dig. Jeg har din ven Alex med her. Jeg ved, vi lige skal se, om vi kan få vores mand ind og kigge en gang. Hej med jer. Prøv at høre, vi har med til jer. Vi er i gang med vores lejr. Kunne I ikke tænke at komme ud? Så kunne være, at vi lige skal gå over. Alex, hvis du får vækket ham, så går vi lige over og kigger til Claus Holm herovre. Op med jer, vel? Der er morgenmad. Nå, han havde damebesøg. Det er jo noget af det gode Roskilde Festivalen, kan man sige. Men herude er vi ryddet op, og vi har morgenmad klar til den unge mand og den unge dame. Sådan skal det heller ikke være. Og når vi kommer tilbage, vi giver ham nogle bukser på, og så ses vi lidt senere.